Super fedt. Rigtig fedt. Det er fedt at kunne spille så mange kampe, og man kender ikke der er mange herude. De kommer fra det meste af Djursland, og det er rigtig sjovt. Vi kommer fra København. Hvad synes I om det sportslige ved stævnet? Vi synes, at det er super fedt. Altså, det er rigtig lækkert at se, at der er så mange forskellige typer, der er rundt og hygger sig med fodbold. Indendørs fodbold har vi også altid selv synes var super fedt. Så vi er glade for at være her. Skulle I ikke have lavet det? Jo, men det er til mellemrunden. Nå. Hvad synes du om det sportslige i stedet? Altså, jeg har aldrig spillet fodbold før, men det har overrasket mig rigtig meget, hvor sjov fodbold det er. Hvad synes du om aktiviteterne ude for banen? Jeg synes, det er rigtig fedt, at der er lignet op med freestyle og hvad det hedder, inden det andet rum og sådan. Jeg synes, det er helt i orden.